Jeg har glemt alting. Mine hænder er svedige, og mit blod pumper. God, hvad var min rytme nu? Siden får jeg mig blank, og jeg prøver at huske alt, hvad det var, jeg skrev i går aftes. Fuck. Hvorfor spillede jeg også Skyrim hele natten? Aldrig har jeg været så nervøs. Aldrig har jeg prøvet at huske, hvad jeg skrev så hårdt. God. Jeg kan mærke deres blik. Hvor mange er der? 1, 2, 3, 4. For mange. Mine tanker larmer. Jeg er sikker på, at de kan høre dem. Rytme. Rytme. Hvad var mit rytme nu? Na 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 na. Nej, det var ikke den. Alt forsvinder fra mig. Mit blik er sløret og forsvinder stille. Dammit. Hvor længe har jeg været heroppe? En time? Der overskrider tidsgrænsen. Alt går langsomt, og blodet roser igennem min krop. Hvis bare mit hjerte ville bankes mere stille, jeg er sikker på, at I hører det. Burde verden ikke sige noget om det her? Alle øjne hviler på mig. Alle undersøger min mindste bevægelse. Fuck. Nervøsitet er poets bedste redskab. Jeg drikker. Jeg dier fra top til tå. Stemmen i mit hoved ryster. Selv min fantasi er nervøs. Okay, okay. Alt er ikke tabt. Jeg kan stadig nå at vinde. Alt er tabt. Og jeg går med bøjet hoved ned fra scenen igen. Woo!